Klubberne i Gellerup er et samlingssted for mange unge, som bruger huset enten i deres fritid eller for at møde andre. Afif, vil du fortælle, hvad er din funktion her i huset? Jeg er opsøgende medarbejder. Altså, vi er to, som har de stillinger som opsøgende medarbejder. Og hvad er opgaven, hvis man er opsøgende medarbejder? Hvad gør man? Som man opsøgende medarbejder er, laver vi de forebyggende arbejder. Altså de unge, som er ikke på skolen, eller bliver smidt ud af klubben. Eller vi skal sørge altid, at de unge har en positiv kontakt med voksen. Hvad så, når I har fundet de unge? Hvad er så næste step? Hvad gør I så bagefter, når I har dem? Altså, vi snakker med dem. Vi laver også aktiviteter med dem nogle gange. Hvad for nogle aktiviteter? Alle mulige aktiviteter. Bordtennis, billard, fodbold, ture, kanoture, cykelture. Men det er mest, som vi laver sammen med de unge, det er fodbold. Og det er fordi, fodbold er meget populært. Og det er bare, hvis man kaster en bold op i loftet, så samler man utrolig mange af de unge. Hvad er din opgave her i huset? Ja, min opgave i huset, det er at dække de unges behov, når de kommer. At være klar til at tage imod dem og hjælpe dem, hvis de har noget brug for hjælp, eller aktivere dem med forskellige aktiviteter. Er det meget forskel på deres behov, når de kommer? Der er stor forskel på behov. Vi har nogle unge, der har behov for at sidde bare og snakke, hvor andre de har mere behov for at slappe af og tage noget ud af, fordi de har været i skole hele dagen og sådan noget, så kommer de bare for bare slappe af. Kommer I også til at snakke med dem individuelt? Vi bruger meget den individuelle samtale med dem. Igen, ligesom hvis de har behov, de har problemer, eller hvis de alt det kan være fra kærestesår til problem i skole, eller har brug for hjælp i skolen. Så vi arbejder meget med individuelle samtaler. Så det er en stor del af klubbens arbejde, det er at snakke med de unge individuelt. Læg. Hvorfor kommer du her i huset? Det gør jeg, fordi efter arbejde, så er det er et rigtig godt sted at være her. Man bliver hørt her i klubben, man får lektiehjælp, man kan komme videre med livet her, i stedet for at bare være ude på gaden. Hvad er det, I laver her i huset for eksempel? Hvad er det for en slags aktiviteter? Jamen, det er noget, vi kommer med forslag, så bliver vi hørt. De skriver alle mulige ting ned, og så for eksempel, vi skal allerede på lejr her på fredag. Vi skal ud til Olufborg, tror jeg, det var det hed. Vi skal være der til på søndag. Det er mange forskellige ting, vi får lov til at lave her. Hvordan er fællesskabet her generelt? Ja, det er rigtig godt fællesskab. Vi har et godt forhold til hinanden alle sammen her. Og hvis der er nogen, der bliver sur, så husker vi på at gå ud 5-10 minutter og få trækket vejret og så ind igen. De unge, der aldrig har været her i huset, hvis du møder dem, hvad vil du sige til dem? Jeg vil byde dem velkommen, og det vil de resten af klubmedlemmerne selvfølgelig også gøre. De vil føle sig hjemme her.